Hej! Jeg vil altså lave sådan en lidt fancy video i dag med et eller andet emne, men jeg har lidt hovedpine i dag, så det er ikke lige helt så sjovt. Jeg er ikke så meget til at tage piller og sådan noget for det. Jeg undgår helst det der, så jeg har drukket noget vand og sådan noget, men jeg føler mig lidt sløj. Jeg kunne godt lige bruge sådan en kok eller et eller andet, der kunne lave mad for mig lige nu. Og så kunne jeg lige, bare bruge en eller anden, der kunne lave mig en kop kaffe, eller hente mig et eller andet, så jeg kan få min hovedpine væk. Hvad gør du, når du får hovedpine? Så det går væk igen. Det må bare blive en fancy afslapningstirsdag på sofaen med min lille Muzikatsi. Så og så kan jeg se et eller andet, tror jeg. Jeg magter heller ikke engang at træne i dag, eller noget som helst, men det kunne også godt være, det hjælp faktisk, hvis jeg trænede lidt. Vand, det er altid godt. Og kaffe. Et kaffe, det er blevet koldt. Og jeg er faktisk, det er jo mega grineren at se nogle af de danske film. I går der så jeg Klassefesten, og jeg skal faktisk se nummer 2 og nummer 3, så det tror jeg går i gang med i dag. Hvilke danske film synes I er sjovest? Altså jeg er jo både vild med Klassefesten, jeg er vild med Alle for 1, Alle for 2, Alle for 3. Det er simpelthen også bare griner, men jeg har mange favoritter. Jeg har rigtig mange favoritter. Nu har jeg jo selv deltaget lidt i filmen. En af de sjove serier, jeg har været med til, det er jo Hedensted High. Det var sjovt. Da jeg kyssede lidt med Flemming Jensen. Ups. Det er heldigvis mange år siden. Jeg må hellere selv snart lige se det, fordi jeg har ikke sådan lige selv set det der kys der, fordi jeg tænkte bare, det var lidt pinligt. Men pyt om det. I dag der er sådan set ligeglad. Det var noget af et vådt kys. Måske når I har set det før mig, faktisk. Hvis I ser Hedensted High. Fra Hedensted. Men altså, jeg prøver at være med i alle mulige andre film, serier og sådan noget rundt omkring. Altså, det er jo nogle år siden, jeg sidst har været med i noget, så det er jo noget, der ligger lidt over tilbage. Nu er min hovedpine jo næsten gået væk. Kan jeg være, det hjælper bare at snakke om alt muligt og ingenting. I må have en fantastisk god aften.